Er der ikke mere? Der er ikke lige... Vi kommer med. Godt. Tak. Hov, den bliver svær. Der er godt nok mange streger, man ikke må træde på. Ja, det står jeg også lige og tænker over. Er klar? Hej. Er du okay? Nå, hvad skal vi gøre med de streger? Det ved jeg ikke. Der er vildt mange, synes jeg. Ja. Kom. Nå. Helt forsigtigt. Med meget lange skridt. Så klarer vi den. Jeg tror, faren han er inde. Tak. Selv tak.